Hej, Bettina. Det er Krammervillig. Kom nærmere. Lige meget, du har skjorte eller kort ærmer. Det er Krammervillig. Kom så. Hej, piger. Jumme. For satan, mit hoved. Det ligner kraftet med lort hernede. Entschuldigung, Fräuleins. Ich habe, stoppen Sie oder was? Ich suche Damen. Sina. Was ist your name? Gesa. Gesa? Ich suche geile Damen zu haben. Eine Straße mit geile Damen. Red Light. Olaf Samson-Gang. Foggy Soggy. Wo die Nutten sind, ne? Ja. Ach so. Wo ist da? Das ist da hinten beim Tower, die Nuttenstraße. Da hinten kann ich, when I'm there, yes? Ja. Wollen Sie, Was? eine kleine Nattgymnastik? Wollen Sie, Ficken? Nee, jetzt nicht. was? Ficken? Ich glaube, ich muss mal weiter, meine Freundin wartet. You bring friend to car. We have a party, okay? Mach ich. Ich liebe dich. Tschüss. Jumme. Gotta go. Det er sgu dejligt her i Flensborg, hva'? Hallo. Hello, girls. Så skulle der være hernede til højre. Hej, piger. Så har vi den der, sgu da. Der var den jo. Kan I dufte det? Det er jo så her. Det er jo her, jeg fik taget min mødom. Olaf Samson-gang. Og det er så gangen ned til havnen, og så lå skibet dernede for enden. I kan se, der ligger et skive dernede nu også. Og der stod hun så. Svetlana hed hun. Dejlig tysk pige. Har I også været nede for fisse? Har I været nede for fisse? Knallen? Nej. Nicht knallen? Hej. Ja, guten tak. Nu kan jeg jo ikke lige huske, hvor det var. Det ser ud som om, vi er kommet i en død periode. Ikke lige frem for, fordi man bliver hævet ind til højre og venstre, for at blive budt på et lille skrald. Det var ikke det hus der. Jeg tror sgu, det ligger her. Det er der, ja. Det bliver også budt op. Jeg tror sgu, det er her. S. Ja, det kunne sgu godt se ud, som om det er hende, der stadigvæk roder derinde. Der står der S. S. Dikhoff. Men I skal ikke filme mere nu, når jeg går ind. Svetlana, der er du jo. Jeg skal lige have den her mikrofon af. Så skal vi lige hygge os lidt, skal vi? Jumme. Er du klar til at få en ordentlig tur? Jeg skal lige have den her af. Jumme. Nej, ja. Hold da op. Jumme. Ja.
to have a break. Time is passiert. See you around. Det var sgu dejligt, dreng. Der gik I glip af noget. Ja, det viser sig rent faktisk, at Svetlana slet ikke var nede den der. Den har hun lejet ud nu. Nu ligger hun herinde. Hun har købt hele huset. Hun havde kraftet med seng, der fyldte hele værelset. Det var dejligt. Nå, men vi skal jo også ud og videre. Jeg er også blevet sådan lidt blød rundt omkring, men ja, det er jo okay. Geilstrasse. Ja? Eine kleine Nachtgymnastik in der Geilstrasse. Ja? Ich bin da an Straße Fugi Fugi. Guten heute, Leuten. Ich bin Krammerwilli aus der schöne. Oh.